Velkommen til DBU's Norge-quiz her. Det bliver mig mod jer. Er I klar på at sætte noget på højkant? Stålevask i dag. Skal I bare sige fire rigtige, så vinder I? Jamen det er det. Jeg har også læst spørgsmålene, så det er meget godt. Første spørgsmål. Hvilket produkt er så populært i Norge, at jinglen for produktet gik ind som nummer 1 på de norske hitlister efter lanceringen? Frysepizza, myseost eller sadler til rensdyr? Jamen altså, frysepizza, det. Tror du det? Jeg ved det simpelthen ikke. Jamen, det. Ej, lad os sige myseost, bare for at holde det norsk, ja. Sådan rigtig norsk. Ja. Myseost? Ja. Det er desværre forkert. Det er frysepizza. Hvilket dyr slog det norske kongehus til ridder i 2008? En laks, der hed Svend Inge. En kongeørn, der hedder John Arne. En pingvin, der hedder Niels Olav. Hvad er det for nogle spørgsmål, altså? Laks. Vi siger laks. Det var det ikke. Det er pingvin Niels Olav. Hvilken opfindelse er Norge mest berømt for? Osteskæren, torskeroven eller julet? Julet, eller hvad? Jeg ved ikke, hvem der har go for it. Ja, det kan jeg ikke. Det går med julet. Det går med julet, fordi jeg kommer forkert på den. Det er ikke rigtigt. Osteskæren. Ja, det ser godt ud med min stålvask i dag. Hvad er forbudt i Norge? At tale grim om andres møder i offentligheden? Fyrværkeri, der sidder på pinden? Franske oste? Så du franske oste til sidst? Det kan ikke være forbudt. Nej, det tror jeg ikke på. Det tror jeg ikke på. Så det er 100% den. Det kan det ikke være. Der er noget med en osteskære, der er oste. Nu begynder du at trigger os. Er toren ikke mest sandsynlig? Jo, lad os bare prøve. Det er også rigtigt. Stærkt. Så er I med. Ja. Stadigvæk med. Hvilke produktgruppe i den svenske møbelkæde IKEA har navne efter norske byer? Toiletbrædder, senge, ting lavet af keramik. Nu skal jeg tænke på, om jeg edderbank har været meget i IKEA, ja, så efter jeg flyttede derned, mand. Ja, så er det din. Det må du vide. Det er bare den forkerte produktgruppe. Der var ikke lige nogen af dem der, jeg var i. Når I spurgte om reoler, så havde jeg vidst lige præcis, hvad jeg havde fået. Er det keramikken, vi skal ud i? Ja, den går vi med. Ja. Det er desværre forkert. Skal vi kvile jer dobbelt på to dage? Det var sengen. Det er det rigtigt så. Sidste spørgsmål her. Den skal I have. Hver jul donerer Oslo noget til London, som tak for hjælpen under 2. verdenskrig. Hvad? Grillpølser til julemarkedet Hyde Park. Juletræer på Trafalgar Square. Pelsure til gardnerne på Buckingham Palace. Den siger du, den skulle vi kunne. Ja, den tager jeg. Det er rent gæt, jo. Altså, den sidste er ikke meget, altså, der er ikke meget gaveorden til folk. Altså, det første, der faldt mig ind, det var juletræerne. Men jeg har ikke ramt noget som helst. Nej, hvad var det? Juletræerne og hvad? Grillpølser og juletræer og pelsure. Går nok på bare bund her. Jamen, altså, det er oppe og bakke. Det er bare en quiz, hvor vi skal gætte, jo. Altså, det er ikke... Juletræer. Ja, vi tager juletræerne. Det er rigtigt. Yes. Sådan. Vi siger tak til Norge-quizzen her. I får lige reddet en præstation her. Ellers er det altså tæt på at være en af de ringeste præstationer i en quiz nogensinde. Ja. Tak for det.